skal lige have svejst den her tre plader sammen her. Den er 3 mm plade. De er 35 cm lange. Det er en lang svejst, jeg skal lave. Så vi får lige hæfter med de enderne her, for at lige er sikker på, at vi ikke knækker noget. Og der skal noget imellem her. Jeg kører på 2,5 mm, der er cirka 2 mm gennembrænding. Lille pakkesejs. Svejser 120 ampere. Den svejser fra svejsning. Ikke mod svejsning, som man normalt skal gøre med sådan en her. Jeg brænder lige i bord. Det er fandme godt med din svejse her. Det er bare godt. Nej, det er ikke den brænding. Det er begge sider. Den er ikke under her, fordi jeg gider ikke, at det brænder i bord. Det flopper igennem. De her er 2,5 mm. Nu står på nu her. Det er okay. Jeg ved ikke, hvor ampere det er. Men nu prøver vi lige at fyre den af. Slangen er 2 mm lang. Det er tilstrækkeligt. Nu er det bare rundt på svejserne i stedet for. Kører med 10 bevægelser. Jeg kan også skrue ned. Og skrue ned til 2. Jeg kan køre med 10 bevægelser, for det ikke blopper igen. Godt nok gennembrænding til hobby. Jeg lærer bare svært ved at se og revne her. Det ryger sådan. Det er stadig 10 bevægelser. Gør det. Kører den for tæt på her. Jeg kører den for tæt på at dys her. Jeg tror, der brænder den simpelthen fast.
Føder stadig godt nok. Du skal bare sørge for at holde den. Så er der flugtøj, du skal sørge for at holde den anden centimeter fra. Og så går den ikke ind og brænder fast. Imod. Nå, nu må jeg tage, hvis den taber effekt nu. Halv kroner. Ja, det er godt nok godt teste den her svejse her. Jeg prøver om den falder i effekt. Ja, nu driller den godt nok. Nu fucker den op. Det er første gang, den er fucket op. Ja. Men jeg har ikke gjort sådan en lang slags som før. Kom, den er kørt fast herinde i rulle her på den måde. Nåååå, den er kørt fast herinde. Den er kørt fast herinde i rulle her. Ind i rullen der er den simpelthen kørt fast. Jeg pauser lige i kameraet, så lige får det afviklet. Den er simpelthen den er simpelthen fået ved her. Det er jo en billig noget, men altså for pengene, der er næsten brugt en hel rulle. Jeg er næsten brugt en halv kilo tråd. Men jeg vil ikke svejse mere på den her, fordi jeg gemmer det her tråd til senere. Det er små ting. Jeg har en anden svejser med masser af tråd, som jeg kan bruge. Når du ser, den svejser fint nok, så var tråden kørt bare fast i en rullen her på en mærkelig måde. Den der, som går ind og holder ved der, den er grebet fat i den, der kunne ud med. Så det var sådan set det, der går galt. Det er sådan set ikke svejserens skyld som sådan, med hvordan den kører. Det er bare rullen, der er fucket op. Men altså, svejser fint, der svejser. Men der er kun halv 460 gram, der kan være en. Så det er begrænsning. Det er kun til små ting, den rullen her. Så det er sådan set det. Ja, så får vi lige testet det også. Parkside. Ja. Flux. Gasløs tråd. PIFDS 120 AF. Mange bogstaver, husk.